video. I dag har jeg en lidt anden mikrofon på, fordi den var lidt dårlig. Jeg håber lyden er lidt bedre i dag. Vi skal spille Minecraft. Det der er tungt, det er bare noget med kigge. Og hvis det går verden lidt federe, så tænker jeg, og jeg ved ikke, altså, hvor gode bliver det til i hvert fald til at synes. Men vi venter bare lige indtil det. Så hvis vi seneste dage, så er det så, allerførst så regnede det i tirsdags. Så kan det bare sommergræde. Så er det snart ude. Så er det tid. Okay, så er vi i gang. Ej, det er spændende. Ja. Vi må se, hvad der kommer til at ske. Okay, måske lidt bedre. Hvor vi sådan en... jeg tror lige, det var en jungle. Bare, jo. Men jeg kan ikke lide det. Der er 2 big kuber. Det havde. Nå. Det spørger mig. Altså, jeg ved ikke helt, hvordan huset kommer til at sådan helt se ud. Men jeg tror, det kan godt det med at blive egentlig fedt. Ja. Jeg tror, det er godt kunne blive til en serie. Altså, vores seneste serie, jeg prøvede sådan at lave det lidt over for cam, og så døde jeg de sidste 2 serier, og så endte jeg, så kunne jeg ikke finde mit hus, så hvis jeg dør den her, så sletter vi verden. Det bliver jo helt slet verden. Jeg aner ikke hvorfor, man har brug for det der spyd. Hvad har man den hoved til? Ja. Okay, altså det første vi skal gøre, det er nok minus sten, og så få nogle fede ting. Jo. Vi skal nok have et økse og et sværd og en pickaxe. Så har vi nok og en stol. Jeg ved godt vide. Jeg synes stol, det er ved at blive rimelig nyttigt. Fordi der kommer så mange ting, man ikke kan bruge pickaxe til næsten. Jo. Altså jeg tænkte, kommer der ikke sådan en ny update? Jeg ved ikke, om ikke der gør. Det kan godt være afsnit, det bliver måske 16 minutter lange. Jeg siger 16 eller 10 eller 15. Tal. Ja. Nu mangler bare pinde. Sådan. Så gør vi lige sådan der. Det her. Så går sådan der, og går sådan. Går sådan, og går sådan. Og så går det sådan der. Særligt, de bruger sådan lidt mere kølling. One shot, man. Ej, kører. Det er bedst. Altså, hun så sådan. Der.
vi se. Huset i bjerg, det kunne også være fedt. Et bjerghus. Ikke noget en så går der bare vand og wow. Og så vil vi være nede, vi har ikke fået et for. Det har vi nu. Det var fedt, fordi jeg kunne nå at se ned. Fordi det tager 20 minutter for at solen går op igen. Et minut for. Okay, jeg hælder solen her. Okay, den her. Og finde et hvor er det? Nå, så må jeg bare eller bruge det sådan lidt, det der brændende der, sådan lidt husinde, uden at blive joke. Okay, man. Hvor der er et få henne. Lang village, det kunne være meget nemmere. Jeg synes sådan, det altså få godt mere end et uld. Nu siger bare 3 uld, fordi det kunne være meget federe jo. Jeg håber en dag kommer. Og Quickstar finde et frog, mand. Endnu et frog, sådan så hurtigt som muligt. Ham ned bliver placeret 3. Like, inden solen så går vi lige over biome, der er lige fundet. Ja, fordi så går jeg over sådan, ligesom sådan, det er ligesom en episode næsten. Sådan, det er ligesom den første ting, jeg nogensinde er lidt pengesprænder for det. Nu ser vi. Ja. Nu tror jeg, det er lidt irriterende at lave pranks på andre folk. Jo. Og jeg også vidste det. Jeg tænker Nick. Jeg ved ikke snakke om. Vi kræves ikke. Jo. Et stol har vi nu. Jeg tror næsten at lige en stol i det. Der Crystal Binds bliver vist også at komme til at bruge. Det er ligesom sådan der. Og så gør jeg det sådan der. Sådan der. Nej, for den sten er bedre. Discrete crystal sten. Sten her med 7 stykker. Jeg tænker, nu lægger os til at sove i verden. Og så står vi virkelig og snart. Vi farvel. Og jeg tænker, serien, den kommer måske søndag eller lørdag. Det er lige dem tid, jeg har. Hvis jeg tror, jeg kommer til at gøre det på onsdag, fordi der er set dem. Hvor er vores question table henne? Oh fuck. Jeg er nødt til at løbe ud, mand.
ind. Så gør en seng. Så gør vi. Lidt her. Og jeg tænker snart at slutte episoden af. Jeg tænker at gøre snart sådan, men jeg kan ikke lide det. Men just. Jeg har brug for noget mere lys her. Samle hus kan så være. Nu stiller vi vores pickaxe her. Ja. Jeg kan ikke finde noget rigtigt. Så har vi noget sten, nej, træ herude til det, så nogle stykker. Et glas. Se. Jeg håber, at det så stort på mig noget hast. Så jeg tænker snart, det kunne hvis du havde slået videoen. Men begge steder, hvis jeg noget, det bliver nok træt af at se på. Hvis jeg også til at lave den ovenskudt. Det tænker jeg, det vil gøre. Den var den med 3 var i. Eller først lave lige en dør. Laver lige et stykke. Og så jeg har stykker op. Ja, det går nok. Så sætter vi din dør. Det er bare i hvert fald vores fremtidige hus, det her. Og seng.
Det cirkel. Så her. Og så tænker vi at afslutte videoen her. Vi vil virkelig prøve at ramme, hvad hedder det nu? 50 abonnenter på den her kanal. Vi er rigtig glade. Og så husk at sige, vi ses. Adios, amigos.